mangler. Teksten. Han har bare kommet og smidt teksten på hende. Teksten mangler. Det er allerede, nu røg det selv. Vi tager lige en ny. Prøv at træde over. Vi holder en kæmpe fest. Du er til at tage en gæst. Det er drømmen, vi fejrer. Ham den gamle hajer. Der er vildt til at kaffe. Og alle der, vi kan skaffe. Drikker du stand og tager stoffer og får du selv på det der opera. Den 14. november klokken 18. Og festen var hele natten. Så det svært det så.